Hej og velkommen til. Den her gang der skal vi kigge på, hvordan man laver en smart dørklokke. Den kan man selvfølgelig lave på flere forskellige måder. Jeg har valgt at sende lyden ud igennem selve Homey, fordi den står centralt i boligen. Og så har jeg ved flere lejligheder haft problemer med, at hvis jeg bruger Google Cast ud til alle mine Google-højtalere, så er der ære til nogle af dem, som ikke rigtig caster. Det ser ud til at være et generelt problem med at Chromecaste i grupper. Det er i hvert fald det, jeg kan se online, hvis man søger på problematikken, så er der væsentligt mange andre end mig, der har samme problem. Det har ikke været et problem tidligere, så jeg tænker umiddelbart, at Google måske har lavet et eller andet i en af deres firmware, som ikke er så hensigtsmæssigt. Så man kan håbe på, at det kommer til at virke ordentligt igen. Den eneste måde i Homey for at løse det på lige nu, det er at genstarte selve Chromecast-servicen, inden man laver noget, hvor man caster noget, for at få de der røde trekanter væk, så den ligesom har fat i Chromecast-enhederne i den anden ende igen. Men det gider jeg ikke rigtigt med dørklokken. Den skal egentlig bare virke, så, og det samme gør jeg også med min alarm, når vi når dertil. Så forsøger jeg egentlig på at komme udenom hele Chromecast-delen så vidt muligt. Den kan godt være backup, men den kommer ikke til at være den primære lydkilde i mine setups, simpelthen fordi det virker så dårligt. Men lad os kigge på det. Vi kan starte med lige at kigge på, hvilken knap der jeg bruger. Det er sådan en af de her Wyoming Mia bla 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 knapper. Hvad hedder det, som jeg bare har fundet her på AliExpress. Og ja, som man kan se, så er det ikke den dyreste investering i hele verden for at få en smart dørklokke. Og så skal vi have en sted, hvis ikke vi allerede har det, en app over på telefonen, der hedder Soundboard. Se om jeg kan finde den hernede af. Der, Soundboard. Og vi går ind og konfigurerer app. Og så kan vi der choose a file, hvor vi så skal have uploadet en mp3-fil, som man siger har selve ringelyden. I det her tilfælde... Nå, den kunne man så måske ikke høre, den ringede ind på Homey. Der har jeg simpelthen bare gået ind på Google, og så googlet, hvad hedder det, doorbell mp3. Og så været inde og finde en gratis doorbell sound. Som jeg så efterfølgende har uploadet til Homey ind i den der Soundboard app. Så lad os starte med at få lavet et nyt flow. Vi kan jo kalde den for dørklokken. Og så siger vi når, og hvad er den sidder udenfor, den der udenfor, button is pressed. Og der er så lige det her med, at den type knap der, den kan så reagere henholdsvis på, om man trykker en gang, to gange, tre gange eller fire gange i træk. Hvilket jo også er lidt et problem med en dørklokke. Så vi bliver faktisk nødt til at have det her flow, vi så laver fire gange, i tilfælde af, at folk de trykker flere gange, for ellers kommer der ikke noget lyd ud af Homey. Men lad os starte med at få lavet det til en knap, så kan vi altid kopiere det bagefter. Vi siger, når knappen er blevet trykket, så vil vi først og fremmest gerne play a sound med Soundboard. Og der har vi så vores doorbell mp3. Så er vi allerede nået dertil, hvor hvis jeg trykker test nu, så spiller den lyden inde på Homey. Det er jo selvfølgelig ikke avanceret nok. Vi laver det lige lidt vildere, fordi at, altså, vi vil også gerne være sikre på, at lydstyrken på Homey er så høj som muligt, så vi kan høre den. Så det tager vi lige og flytter op der. Og så vil jeg gerne have, at der også står i loggen, at der har været nogen ved døren, i tilfælde af, at man ikke lige hører det. Så altså, hvis man fx ligger hjemme eller noget, så man også lige kan se det bagefter, hvad tid det nu var og så videre.
Sådan der, så har vi også en besked i loggen. Så hvis vi skal lave det lidt fancy, så siger vi også lige sige. Så siger vi, at homie skal sige, der er nogen ved mod døren. Og ydermere, så kan vi også lige se, at sætte LED-ringen til kører på maxlys. Og så tilføjer vi lige selve en animation. Jeg vil gerne have den til at rotere, og jeg vil gerne have det, at den skal gøre det i 10 sekunder. Og så en ting, jeg har fundet ud af, det er, at hvis man bare trykker save nu, så får man en fejl. Men hvis man så lige tager her, og bare lige, selvom jeg gerne vil have den samme røde farve, bare lige flytter den væk og tilbage igen, og trykker save, så er der ikke noget problem. Så ja. Og nu kan vi sådan set allerede teste flowet her, hvis vi lige går tilbage til hovedsiden, så vi kan se det her. Så trykker vi test. Den har kørt det hele igennem, den har både snakket inde på Homey, og den har også skrevet, hvad hedder det, i selve loggen der. Men det er jo selvfølgelig heller ikke godt nok til mig, så jeg vil jo egentlig også gerne have et billede fra mit overvågningskamera, der er ude i nærheden af døren, sådan så jeg kan se, hvem der ringer på. Og der er jeg så uheldig, at det kamera, jeg har siddende derude, det er et Ubiquiti-kamera, og den Ubiquiti-app til kameraer, der er til Homey, den virker ikke synderligt godt. Den kan godt importere mine kameraer, men jeg får ikke noget billede fra dem. Så det, jeg måtte gøre i stedet for, det er at på min OnRail-server her, installere ZoneMinder med den, brugte jeg så alligevel til at optage, altså NVR-funktionen. Så der har jeg yderligere fundet noget kode på nettet, som jeg har smækket på en lille webserver, som også ligger her på, på min hvad hedder det, OnRail-server. Og der har jeg bare lige et overview over kameraerne, og hvis vi kigger herover på iPhone'en, hvis jeg heroppe i toppen tilføjer et nyt device og vælger Homey, så har jeg både en virtuel knap og virtuel kamera og virtuel switch herinde. Og i det her tilfælde, der har jeg selvfølgelig bare brugt det virtuel kamera for at aktivere de der muligheder. Så skal man herover under, hvad hedder det, mere, og så ned under indstillinger og eksperimenter. Og så nede i bunden slå, hvad hedder det, virtuelle enheder til. Før dukker de ikke op inden i under tilføje devices. Og hvis vi så lige kigger nærmere på det der kamera, hvis jeg ellers lige kan finde det igen, der. Så under indstillingerne på det, og avancerede indstillinger, der har jeg så en camera source, som netop er en URL, altså en HTTP URL, og det er sådan set det, som den understøtter det her, altså det her virtuelle kamera. Og det har jeg så kun fået til at virke, netop fordi jeg så har importeret mit kamera, Ubiquiti kamera over i ZoneMinder, og så videre trukket det ud i noget HTML-format. Så en forfærdelig omvej, men det virker. Så kan vi så tilføje et nyt kort. Og vi vil gerne sende et push-billede. Og her der skal vi så vælge, at det er fra kameraet. Og bruger, det er mig. Og så tilføjer vi også lige en besked. Der er nogen ved hoveddøren. Sådan der. Save. Så kan vi jo passende lige kigge på telefonen igen. Klik den over på den her. Og så prøve at trykke test igen. Det fik vi jo sådan set ikke rigtig meget ud af. Jeg prøver lige at gå helt ud af Homey-appen, og så prøver jeg lige at trykke på test igen. Så tænker jeg lige, hvor delen af min pop-up. Nu fik jeg den sådan set på mit ur, kunne jeg mærke, og så det vil sige, at den blev sendt til den. Så lad mig lige prøve at kigge herude. Jeps, rigtig nok. Der var pop-up'en. Så det var åbenbart bare fordi, at jeg var inde i, inde i appen, at den ikke lige gad at smide den til mig på en pop. Men så er der jo bare lige en ting mere, vi skal have gjort.
det er selvfølgelig at henholdsvis duplikere den her til to tryk. Fjern den første her og tilføj, når knappen er trykket dobbelt, gem den og så videre, indtil vi har alle fire muligheder. Det var sådan set alt for den her gang. Så håber jeg, det var noget, I kunne bruge til noget, og så håber jeg, vi ses i næste video. Hvis der er noget ris og ros eller noget andet, så skriv det ned i kommentarsporet, og ses!